Sådan. Hvor skal vi hen? Find vores hus. Hej, Mille. Kom her. Mille er også ved at blive krøllet, hva'? Du skal også lige være vidst det der, ikke? Ja, det er vores lille monsterfilm, og du ved godt, folk de faktisk godt kan høre os. Det vil sige, Det her er en monsterfælde. Prøv at komme og kigge her. ja okay, det er bare sådan en lille prototyp, den er ikke færdig. Ja, endnu. den er lidt færdig, men det er bare sådan en prøveting. Ikke særlig god. Der kom lava, det var ikke med vilje. Det er ikke med vilje. Men vi døde nu også med i den. Ja. Nej, det var ikke så godt. Det hul der vi selv lavede. Ja, det var det, jeg selv lavet. Mega fedt.